Hej alle sammen, og velkommen her tilbage til mit world. I dag er det episode 39, og jeg sad lige og holdt min hånd op, mens jeg sad og sagde det der. Det virkede ret akavet. Men i dag er der world download. I kan downloade mit world nede i beskrivelsen. Og før I gør det, så lige husk at ikke lave nogle videoer, hvor I spiller i det. I må godt lave videoer, hvor I laver nogle ting i det. Men I må ikke lave nogle videoer, hvor I spiller i det. Hvor I spiller rundt, altså i ja, ligesom jeg gør. Fordi jeg vil gerne have, at, at det forbliver mit world, og I ikke bruger det på den måde. I må godt gå ind og kigge i det og følge med i, hvad jeg har bygget og sådan noget. Jeg opdater det nu, og så opdater det om 10 episoder, eller 5. Jeg skal lige finde ud af, om det skal være 5 eller 10. Ja, det finder jeg lige ud af. Men ellers så opdater jeg det nu, og I kan downloade det. Linket er fra MediaFire, håber jeg, at jeg lægger den sammen. Og ja, det er sådan set en stor del angående den her episode. Det er world download. Det er meget vigtigt, at I bruger det den her gang. Nu har I spurgt efter det. Mange af jer har spurgt efter, om I kan få lov til at downloade mit world. Det kan I nu. Ja. Så tænker nogen af jer måske, hvad skal du til at lave? Jeg vil gerne til at lave nogle iron blocks. Skal jeg lige huske. Nej, jeg skal kun bruge 4. Og så skal vi lægge det her tilbage. Det koster ret meget, fordi jeg har 4 iron blocks. Men de iron blocks er ret vigtige i mit world. Meget vigtige. Nu lægger det. Ja. Here comes the lag. Det kommer en gang imellem. Der kom det. Sådan. Så er laggen over. Jeg ved, hvor de forskellige steder det lægger og sådan noget, så ja, jeg overlever. Jeg vidste, jeg skulle få brug for den her på et eller andet tidspunkt. Og det er selvfølgelig nu. Der så I det lagget igen forresten. Men så tænker jeg måske, hvad skal du med de ting? Ej, I ved det sikkert godt. Jeg skal have bygget ind. Iron Golem. Er den ikke smuk? Hør om. Han er virkelig smuk. Beauty. Nå, det var en af jer, der foreslog det. Jeg ved ikke lige hvem. Ja, det tog jeg ikke lige notater. Ja. Han skal i hvert fald være der og beskytte byen. Så der ikke sker noget med dem. Det var fedt, hvis jeg også fik nye villagers. Det ville jeg helst gerne have. Og så ender det bare med, at de dør på et eller andet tidspunkt. Men det vi skal med det her, den her episode, det er, at vi lige... Hvad er det røde derovre? Det må være lava. Nå, men vi skal holde øje med, hvad der sker på kortet, når vi går rundt. Fordi i dag skal vi fylde en stor del af kortet ud, og hvis vi ikke får fyldt det hele ud, hvilket jeg nok ikke tror, vi gør, så ender det nok med, at vi gør det i næste episode også. Ellers så skriv lige, hvis jeg skal udskyde til en episode senere hen, fordi det kan godt være sådan lidt langtrukket for 2 episoder med det her. Men jeg vil rigtig gerne gå rundt i mit råd og sådan noget, og se, hvordan det ser ud. Fordi jeg har ikke kigget så meget rundt i det, og det er mest fordi, jeg har haft travlt med at lave nogle andre ting og sådan noget. Nu er jeg bare løbet sørg for ting at lave, og jeg føler ikke rigtig, at jeg vil stoppe med at lave mit råd endnu. Det er for tidligt. Så bliver det bare ligesom det andet. Det er jo stoppet ved 35. Det er sådan lidt tidligt, synes jeg også. Jeg har sådan nogle... lag spikes, meget slemme lag spikes i mit world. Og ja, det er ikke så dejligt. Se, nu kom det igen. Det er faktisk ret irriterende. Jeg ved ikke hvad grunden er. Jeg går ud fra det processoren, fordi hver gang se, jeg kan køle det her ud. Så må vi prøve at gøre et eller andet ved settings. Vi skal prøve at kigge herinde. Vi skruer lige den her antenne op til 20. Så kigger vi på mine indstillinger her. Videoindstillinger. Hurtig, normal, max FPS. Det har jeg det altså på. Hurtigt, det er fordi jeg recorder. Min computer er ikke god, så... Ja. Jævn belysning skal være til. Vis gangbevægelse skal være til. Skal være fra.
må godt tages til, men behøver ikke stor. Det skal ikke være automatisk. Det er alt, alt for stort. Det her plejer jeg at spille med, men det kan jeg ikke spille, når man er optaget. Så kan I ikke se hernede, mindre jeg optager HD. Og HD vil tage for lang tid at uploade, så I får mindre videoer. Formindsket har jeg sat den på. Også fordi, at jeg har rimelig store problemer med partikler og sådan noget, når der er mange af dem. For eksempel blæsefarm og sådan noget. Men ellers så... Der burde sgu ikke have nogen problemer derinde. Og de her andre har ikke rigtig noget med lagspikes at gøre på den måde. Men vi kan i hvert fald prøve at løbe her, lige for at se. Jeg holder hele tiden op i min FPS. Vi kan lige prøve at tage den frem her, så jeg skal holde øje med min FPS. Se. Den falder en gang imellem. Der faldt den. Til 5 FPS. Der faldt den. Der faldt den. Der faldt den. Det er slemt det her. Min computer er virkelig ikke... Hvor er det nederen det her? Det er slemt. Rigtig slemt. Nå, men vi prøver lige at se, om vi kan nå ud til det hjørne herude. Vi skal helt ud til hjørnet. Fordi jeg rigtig gerne vil have de sidste ting med på kortet her. Jeg tror, vi skal lidt mere... hvilken vej går vi nu? Det forvirrer, når det lagger sådan her. Ja, lige nu kører vi 21 fps, 18, 10, helt ned på 10. Det er slemt, det er rigtig slemt. Jeg har virkelig ingen forståelse for min computer lige nu. Jeg kører også mine recordings. Dem recorder jeg direkte til en ekstern i stedet for. Da Minecraft er et Java-spil og kører fra... Eller det meste af det kører via harddisk. Harddisk-hastigheden i stedet for. Det meste af det kører på harddisken. Selvfølgelig er at en del af det også RAM og CPU og sådan noget, men det meste er harddisk. Problemet er bare, at jeg ikke har nogen penge til at gøre min computer hurtigere her i øjeblikket, så ja, der er ikke så meget at gøre ved det. Jeg må se, om jeg kan finde nogle alternative metoder til at få gjort noget ved det. Eventuelt tage den her tekstepack af. Det er nok ikke lige det bedste, man kan gøre for sin... Så mangler kun en prik. Kan I se det? Der er en prik lige der, som ikke er færdig. Det var ikke nok. Det var det. Så skal vi... Den vej der. Vi skal hele vejen over til det andet hjørne nu. Prøv at se, om vi kan nå alle fire hjørner, inden vi slutter episoden her, fordi... Det var da godt nok et lidt specielt område, det der. Stone, så meget. Det er sådan noget, man ønsker at starte ved siden af, fordi man gerne vil have stone lige fra starten. For at vi lige kan snakke om nogle ting her på min channel, så regner jeg med at starte et hardcore. En hardcore-serie, hvor jeg vil se, hvor langt jeg kan spille. Hvor mange episoder jeg kan få spillet, inden jeg dør første gang. Og første gang stød i en hardcore betyder selvfølgelig, at, at man ikke rigtig kan spille videre, fordi worldet bliver slettet. Og jeg ved godt, der er muligheder. Lad være med at slette dit world og sådan noget, men det er jo ikke rigtigt det, man starter hardcore for. At ikke slette sit world. Jeg ved godt, man kan gå ud og sådan noget, og så starte der op igen, og så et eller andet med, man kan trykke et eller andet ting. Ja, alt sådan noget. Men det er ikke en... det er ikke en mulighed, jeg får brug for, fordi... Hvis jeg skal starte en hardcore serie, så er det for at spille det hardcore. Ikke for at spille som en lille pige og så bagge ud, når jeg er ved at dø og sådan noget. Så yeah. Men altså, det burde jo ikke være det sværeste at spille sådan noget hardcore der. Og vi har Coco Beans. Det er vigtigt det her. Vi kan kigge på mappet nu, og så kigge, mens jeg svømmer her. Så kan vi lige kigge, og vi kan godt se, det er en jungle, vi kan godt se, det er en ørken, og vi kan godt se, at ørkenen går opad og sådan noget. Det er rigtig godt, at vi får gjort det her, fordi jeg vil rigtig gerne have udforsket en del af min verden her. Sådan, og så tager vi noget jungle wood med tilbage, fordi vi skal jo kunne lave... det er ikke jungle wood, det her. Skal vi bare tage de her træer?
Sådan. Der er mere deroppe. Jeg hader at lade et træ være, så det gør det ikke. Sådan. Så fik vi den del med, og vi skal lige her om at have det sidste del af mappet med os. Det er jo map 1 det her. Vi skal prøve at se om vi kan have flere maps også. Det kunne være fedt nok. Det ved jeg, jeg har ikke helt fundet ud af hvordan det fungerer og sådan noget, fordi når man i ja, i server og sådan noget, der tegner den der samme map, gør den ikke? Jeg forstår det ikke. Men jeg finder ud af det, når jeg laver map nummer 2, fordi... Eller hvis jeg kan lave, hvis jeg kan finde ud af det. Prøv lige at skifte væk her, så vi kan se noget. Hov, den skal load det derovre, kan jeg se. Okay, her er der mørkt. Skal vi gå efter den der pool der? Den kan vi ikke ramme. Åh, det var alligevel rimelig tæt på. Vi ramte der, eller hvad? Så hvis der har været den der... så er det rimelig godt. Vi er tæt på at nå kanten af det sidste... Nej, det andet sidste hjørne. Jeg bliver ved med at sige det sidste hjørne. Overhovedet ikke det sidste. Ikke endnu i hvert fald. En stor jungle det her. Man skulle tro, det var... hvad er det, det hedder? Det hedder... et eller andet biomes. Huge biomes eller sådan noget. Big biomes. Nej. Nå, vi skal til det sidste hjørne, og nu kommer der fast forward med noget musik på, så... ja, jeg er tilbage lige om lidt. Der er mange, der siger, okay, det er svært ikke at dø, Daniel. Du klarer det sgu aldrig. Men altså, hvor svært kan det være? Det kan være meget sjovt at se, hvor langt jeg kan nå. Det vil selvfølgelig også gøre det lidt nemmere for mig at spille Minecraft, fordi jeg har det lidt svært nogle gange. Når jeg er i det her world, så glemmer jeg sådan lidt, eller jeg mister sådan lidt lysten til at spille her, fordi jeg føler sådan lidt, hvad skal jeg lave? Og når jeg siger, at I gerne må komme med nogle gode råd, så sker der ikke så meget. Jeg ved det godt, at nogle af jer skriver, lave en iron golem og sådan noget, men... Og selvfølgelig tak for det. Ikke fordi der er noget galt i det, men der kommer bare ikke andre råd. En iron golem tager ikke så lang tid at bygge, hvis I forstår mig. Det er mere det, jeg mener. Det kan godt være lidt stressende at tænke på at lave en ny episode, fordi jeg er nødt til at bygge noget stort og sådan noget, uden at vide, hvad jeg skal bygge. Men endelig kommer nogle forslag. Lad være med at sige, bygge et fort og bygge et eller andet. Fordi sådan nogle ting interesserer mig ikke rigtig i Minecraft. Det er ikke slot og kæmpe bygninger, der ikke giver nogen mening, der interesserer mig. Jeg skal have bygninger, der giver mening. Sådan noget som en Enderman farm. Problemet med en Enderman farm er selvfølgelig, at jeg mangler en hel masse slime balls for at fortsætte med den. Og det er også derfor, jeg var nødt til at udskyde sidst. Så skal jeg bare tage mig sammen til at stå stille ved den slime farm, fordi... man skal stå mellem 24 og 32 blocks inden for den slime farm, før den spawner noget, og ikke despawner noget. Nu skal vi lige kigge her, for det der kunne jeg godt have været død af, kunne jeg ikke? Det her, det er godt nok Extreme Hills, der vil noget. Så er der måske mange af jer, der tænker, Daniel, du kan mine emerald herovre. Det er rent nok, men det er ikke det, jeg skal nu. Jeg mister egentlig ikke særlig meget. Vi skal ud til det ene hjørne her, og så skal vi tilbage til midten. Sove, regner jeg med. Medmindre det bliver dag igen. Fuck. Nej, jeg tror han vil bevæge sig. Der er mange af jer, der tænker, tøs dreng, hvorfor fighter du dem ikke bare? Det har jeg ikke tid til lige nu. Håber ikke, der er noget, jeg misser her. Okay, jeg løber hurtigt nok forbi til, at de ikke holder øje med mig. Ja, der er ikke så lang tid til sidste hjørne der. Der er slet ikke så lang tid til sidste hjørne der.
eller det sidste hjørne i den her omgang. Så går vi op mod midten, og så har vi nogle... Jamen, jeg skal lige finde ud af, fordi... Okay, vi prøver lige at gøre sådan der. I kan godt se, der er jo det her. Når jeg går derop, så er der selvfølgelig en trekant her tilbage. Skal jeg gå sådan der, og så op, eller hvad? Skal jeg gå sådan her, og så sådan der, og så ind? Eller skal jeg gå sådan der, sådan der, sådan der, eller... Eller skal jeg bare gå hele vejen rundt, og så bare stoppe episoden, når jeg... Når jeg er nået langt nok. Det kan selvfølgelig også være, at jeg tager noget til offscreen og sådan noget, men jeg vil rigtig gerne have, at I ser det her sammen med mig. Fordi... Nu har jeg jo set Extreme Hills, og nu ser vi så en kæmpe ørken med... Jeg vil rigtig gerne møde nogle nye ting. Det skal jeg nok ikke gøre herinde for den her radius af det her kort. Så skal vi videre til næste. Det kan vi ikke gøre den vej der. Han rammer mig ikke. Jeg er helt stolt, når de ikke rammer mig. Godt nok, så er vi på vej op igen. Og vi går til næste hjørne med det samme. Jeg vil rigtig gerne bygge kortet færdigt. Vi kan også se, hvor der er lava, nemlig. Håber jeg. Håber det er de røde prikker, ikke bare roser. Skal vi spise noget mere? Jeg tror lige, vi tager den her først. Og så... Jeg skal lige sætte min Nostromo op til Minecraft. Det glemte jeg lige. Så jeg bruger ikke min Nostromo lige i øjeblikket. Jeg bruger den til LOL, det skal lige siges. Sådan. Og sådan. Jeg bruger den til LOL. Men jeg bruger den ikke til Minecraft lige nu, da jeg kan få sat knapperne op igen. Efter jeg skulle reinstall. Jeg er selvfølgelig ked af, at jeg skulle overhovedet. Fordi reinstalling er ikke lige det, jeg holder mest af. Der er mange andre ting, jeg kunne bruge min tid på. Men ved hensyn til hardcore, hvad skal jeg have et mål? Eller så skrive nogle mål, jeg kan have til min hardcore-serie. Ja, fordi jeg regner med at starte den sådan lige meget, hvad I siger. Selvfølgelig ikke, hvis der er for mange, der siger nej. Men det regner jeg ikke med, så det er derfor, jeg siger lige meget ved. Der er ikke flere pil. Der er jeg nu. Nu har jeg et par stykker. 7 pil. Sådan. Så skal vi se, om vi kan parkour her. Hov, vi skal op over den. Jeg synes ikke, det lægger lige så meget nu. Jeg tror bare, jeg skal lade mit world load lidt. Nogle gange. I skal selvfølgelig altid holde øje med min FPS, når vi går rundt på den her måde. Jeg tror også, jeg fjerner den nu. Ja, og så lige når jeg gør det, så kommer der lag smack. Når vi er op til næste hjørne, så tjekker jeg lige, hvor meget tid vi har brugt. Og... Eller... Nej... Jeg ved sgu ikke rigtig, hvad vi gør her. Vi gør lige sådan her. Kigger her på den her. Så kigger vi frem. Kan vi se noget specielt? Der er en jungle! Nej. Åh, jeg tror lige, fordi jeg kom til at tænke på de der lyse veje, så det plejer at være... Jungle biome. Er det der en jungle? Nej, det er bare store træer. Ja, jeg ved ikke, hvorfor jeg har brug for en jungle lige nu, men det kunne være ret dejligt. Når jeg når op til næste hjørne, så fast-forwarder jeg lige, og når jeg når op til næste hjørne, så fast-forwarder jeg, så I kan se, at, at jeg får det hele med. Jeg håber, I kan se det. Men ja, endelig kom med nogle forslag. Nu skal vi lige tilbage her til hardcore. Fordi jeg vil rigtig gerne starte med den her sag, og jeg håber på, at jeg kan starte den her i... Nej, nu vil jeg ikke sætte nogen dato på, men jeg håber, at jeg kan starte den snart. Fordi jeg vil selvfølgelig ikke stress ved hensyn til at få lavet videoer og sådan noget. Så, det er irriterende at have så travlt med at lave videoer. Det kan jeg ikke lide. Så, altså jeg ved godt, at jeg laver en video hver dag, og det kan jeg rigtig godt lige holde fast i, men problemet er, at nogle dage, så vil jeg hellere have en dag fra, end at have travlt med at lave en video, fordi jeg sidder sådan om aftenen og sidder og spiller med nogle venner og sådan noget, og så siger jeg,
Og jeg skal lige optage. Ej, ikke nu. Fordi jeg kan ikke altid tage med i mine optagelser, og det er heller ikke altid, jeg synes godt om det. Jeg kan jo ikke bare tage folk med i den her episode, for eksempel. Der var en jungle. Ja, sådan. Jeg vil bare gerne have Ilium, det var mest derfor. Ham der er jeg ligeglad med. Så vil vi gerne have pil tilbage. Nå. Det ser ud til, at vi skal igennem den jungle, og noget af den, tror jeg. Ja, hvis overhovedet noget. Nej, vi skal igennem noget som helst af den jungle. Jo. Åh, et stort træ der. Distance er på normal, når I kan se de her skyer eller tog eller hvad det er. Det er fuck. Jeg har noget hele vejen rundt, eller jeg er noget hele vejen rundt, og nu skal vi sådan se bare ind mod midten igen. Det er den. Skal vi prøve at hoppe ud her? Håber ikke vi dør. Spiser vi lige hele vejen op. Ej, vi har nok ikke været døde. Selvom vi kan fætte der for længe, så har vi stadig noget armor her. Og det kan godt være, det ikke er særlig godt, men det virker. Og vi skal ind mod midten. Det er den her vej. Jeg håber, vi når det er den solnedgang. Eller det er ved at være solnedgang nu, ikke også? Men håber, vi når det er nat, fordi jeg gider ikke til at fight flere mobs. Det er ikke så fedt. Hvis I skal spørge mig, om mappet er stort. Nej. Nej, det er det ikke. Jeg har bare ikke set nok. Jeg har ikke været forbi en jungle før nu. Det er sådan lidt, jeg overvejer at bygge et, ligesom Doug M har gjort. Så går og bo i junglen, op i træerne i stedet for hans, han bor inde i, inden mellem træerne, nede i sin hule. Jeg vil gerne prøve at bo op i træerne den her gang. Og det kan jeg prøve som projekt til, til næste episode, og se om jeg kan komme i gang med det. Det vil sige, at vi gør ligesom ham. Vi starter forfra,
Nej, ikke starte forfra. Jeg tager nogle ting med derud, ligesom han gjorde. Og nu skal I lade være med at sige, ej, lad være med at gøre det som ham. Det er nederen. Gør det, som du vil gøre det. Jeg vil gerne gøre det som ham. Og det er fordi, han valgte at gøre det på en sej måde. Prøv lige at parkour her. Nej, det lykkedes så ikke så godt. Ja, lige om lidt. Det er utroligt svært at finde rundt, når man er gået rundt i det her map. Fordi... om jeg kan finde rundt her? Nej. Nej, det kan jeg ikke. Det er pissehammerende svært. At finde rundt, hvad der er for og bag, når man er her. Og, og hvilken vej man skal gå og sådan noget, det er... det er forvirrende, når man er gået hele vejen rundt sådan en omgang der. Men når man ser lys, så redder det bare dagen. Og det ved jeg, jeg ser lige om lidt herom. Der var lys. Så er det. Det er sand. Sandfarmen. Jeg skulle sige sand generatoren, men det er... det er den sandfarm, jeg har lige nu. Og et højdepunkt her i World, det er selvfølgelig den her op. Jeg har kun 3 etager lige i øjeblikket. Men synes I, vi er noget langt? Det synes jeg. Vi kan lige prøve at gå i hjørnet af det her over, så vi lige får det hele med her på kortet. Jeg ved ikke rigtig... altså de her, de kommer til at gå på næverne. Jeg synes til villagers, fordi... jeg kan ikke lide dem. Jeg kan simpelthen ikke lide dem. Nå, men det var i hvert fald det for omgangen her. Ikke for episoden lige nu. Jeg skal lige have ordnet nogle flere forskellige ting. Der, han er smuk, han er. Han ser så godt ud. Han ser så handsome ud. Han er dejlig. En dejlig dreng, han er. Jeg skal lige tilbage i hulen her. Håber ikke, at trample nogen af dem, der gør heller ikke. Nu kommer der lag, så forbered jer. Kom så, det kommer nu. Ja, lige når man kommer op ad trappen. Men det her, det var sådan set det for den her episode. Og jeg håper, I brød jer om, at jeg prøvede at lave mit map her. Og til næste gang, så vil jeg gerne bo over i det her område. Hvis I gerne vil være med til at bestemme, hvor jeg skal bo, så kan I skrive et nummer ned i kommentarerne nu. Hvis I synes, jeg skal bo herover, så skriv 1. Hvis I synes, jeg skal bo her, så skriv 2. Og hvis I synes, jeg skal bo herover, så skriv 3. Jeg bor ikke længere væk, end jeg kan se på kortet, så det skal I lige have i jeres tanker. Fordi jeg bor ikke længere væk end her. Jeg bor ikke herud af, og så jeg må finde et sted her. Og jeg vil nogenlunde sige, at det her det er nok der, jeg har størst mulighed for at bo op i nogle høje træer. Så 1, 2 eller 3. Ja, 3, fordi jeg skal bo i 3. Indtil videre, så lægger vi kortet væk, og jeg håber, jeg husker det til næste gang. Udover det, så har jeg sådan set ikke meget andet at sige, end husk at downloade mit world, husk at tjekke det ud, husk at se alt det, jeg har lavet. Jeg har lavet en hel del ting. Der er måske mange af jer nye, der tænker, hvorfor skal jeg downloade hans world? Og det skal jeg heller ikke. Jeg siger bare, hvis I vil, så er I altid velkommen til det. Det kunne være en god idé, hvis I er nysgerrige om, hvad jeg har lavet, selvfølgelig. Så kan I selv tjekke det ud. Det tager ikke så lang tid som at se alle mine episoder, så det er måske en god idé, fordi jeg bygger også mange af tingene selv og sådan noget. Så. Men i dagens anledning, så slutter vi hernede ved min dejlige farm her. Jeg skal sætte den der tilbage. Åh, det er sjovt. Det her, det er min cave spider spawner. Det er en bagved, og min cave spider spawner farm. Så det var sådan set det for den her episode. Vi ses alle sammen. Husk at subscribe, hvis I er nye, og husk at like videoen, hvis I kunne lide det. Ja, vi ses. Hej. Og jeg lavede en fejl. Ja, der er måske mange af jer, der kender min slutning og sådan noget. Jeg plejer at sige, at vi ses alle sammen. Hej hej. Og jeg kan ikke slutte en episode uden at sige det, så vi ses alle sammen. Hej hej.